det er jo meget klassisk, at når der er børn på vej, at man så flytter nærmere familien eller tæt på familien igen. Altså når man kommer fra boligsituationen i København, så får man jo også en kæmpe gave ved at flytte til Horsens, fordi at man får virkelig noget for pengene. Det er jo tydeligt at se, at Horsens er jo blevet større. Der er blevet bygget utrolig meget. Havneområdet er virkelig spændende. Vi elsker vandet, havet, så det er dejligt at kunne gå derned. Jeg driver en smykkevirksomhed. Der har det været vigtigt at kunne komme nemt til en større by som Aarhus, fordi at jeg finder flere af mine kunder der. Jeg er egentlig ret hurtig på arbejde, så på den måde synes jeg egentlig ikke, at det er en udfordring.